Where's the medium bear? That is the medium bear. Yeah. Small bear. It's a white bear. Okay, faktisk. Men så kom de 3 bjørne hjem. De 3 nissebjørne. Nu kommer vi hjem. Og så skulle de først have noget. Og så skulle de have noget grød. De gik alle sammen hen til deres grød. Først sagde den store... He sover. Ja. Hun lå sover. Men se, nu kommer bjørnene. Sagde den store bamse, der er nogen, der har spist af min grød. Sagde den mellemste bamse, der er nogen, der har spist af min grød. Og den lille bamse, der er nogen, der spiser min grød, og de har spist det hele. Der var ikke noget grød til den. Kunne der have spist det hele? Det var slemt, ikke også? Så ville de sætte sig ned. Der er nogen... den lille der. Der er nogen, der har siddet på min stol. Der er nogen, der har siddet på min stol. Der er nogen, der har siddet på min stol. Det er slemt. Det er slemt. Og så vil de gå i seng. Og så gik de hen. Der er nogen, der har ligget i min seng. Der er nogen, der har ligget i min seng. Der er nogen, der har ligget i min seng. Og hun ligger der endnu. Så kom alle bamserne. Og så blev de sure. Og nu vil de spise hende. Men Guldlok løb væk. Langt væk. Og bamserne fangede hende aldrig. What? She doesn't run away. Yeah, she does. She jumps out the window and runs away in your Men version. det er en fin historie. No, they stay in there. No, that's a bit of a scary version.